musik, det gør mennesker glade. Det er faktisk mange gange bedre end medicin. Det hjælper. Og det siger jo også, er man lidt trist, så sæt en CD på og danse. Jamen det hjælper. Du skal prøve. Det hjælper. Simpelthen. Helle, du møder ham så første gang. I Magdeburg. I Magdeburg, anbefales i 98. Er det sjovt? Du står faktisk med et billede. Jeg var op. Jeg havde lavet en banner hjemmefra. Og der står jeg så op ved scenen. Jeg har min søster med, og hun fotograferer. Og jeg sanser intet. Og så lige pludselig, så kommer han til at rykke i banner. Og jeg kigger op. Wow. Så stod han. Ja. Og så bagefter, da koncerten var slut, så snakkede jeg lige lidt med ham, og så sagde jeg til ham, ich muss dich einfach umarmen. Som på dansk betyder Det betyder, det må bare tage om dig. sådan.